Så kan man lige pludselig over øvelser. Hvad gør du nu? Så sætter du tiden? Så sætter jeg tiden. Jeg sætter den, fordi når det er med den her, så, så kører den. Ja. Og hvor siger du smerten er? Så kan du i princippet selv sidde og holde. Hvad gør den der derovre? Kom lidt tættere på hovedet, så kan du se det over. Hvad sker der? Jeg fotograferer dig. Nej, det var... Kan du mærke noget, Marisha? Nej. Det er ikke sikkert, at det lige er... Det kan også være noget tid efter, at man kan fornemme, at der sker en forløsning. Ja. Men jeg mener selv. Men den tager kroniske smerter, som ikke kommer igen efter de her behandlinger her. Altså, det kommer igen. Så smerterne kommer igen? Du bliver skældt ved med den symptombehandling. Men sammen med CBD-olien. Yes. Hvis Jamen, du det er sørger jo for også at tage symptom. Nej, CBD-olien er jo ikke symptombehandlende. Det er det jo, hvis man har smerter. Jamen, den går ind og retter op i dit system. Den går ind og gør den går jo ikke ind og forsvinder smerten. Altså, det er jo et spørgsmål om, hvor længe man tager den. Altså, og hvordan skaden er. Altså, for mit vedkommende har den taget mine skuldre. Var det ikke den, du lige havde fået behandlet Nej, det er den her. Nå, okay, som er helt galt. Den her, det var en skade efter en dans med en af mine beboere, jeg har arbejdet med i flere år. Men det her, det er efter vores byggeri. Altså, jeg har simpelthen fået overanstrengt bemaling. Og så når det er højere, det er jo den, jeg bruger hele tiden, og så slæber jeg på børnebørn og hvad ved jeg. Så den her er lidt, det er jo ikke sådan, at jeg har voldsomt ondt, men jeg kan mærke det, hvis jeg for eksempel, når jeg skal vaske min vask af på den her side, så kan jeg mærke det her. Så det er jo ikke sådan, altså den anden, det var så at jeg kunne ligge på den om natten. Sådan er det jo ikke. Så det er langt, 5 minutter. Man kan ikke mærke noget, man kan se den på det. Ja, du kan mærke, at den bliver varm, ikke? Kan du ikke mærke det? Den bliver varm. Den, der bliver varm, hvem er det, der bliver varm? Det er den her kant, der bliver, den bliver varm, når den kommer i forbindelse med at arbejde med huden. Så kan man godt mærke, den varme, selvom det er en kold laser. I feel nothing. Det er fint. Tak. Så det er meningen, at man får klienterne i sin klinik, og så laver man det Ja, så får du, at du kan lave den, altså, det er jo, nogle gange så skal du have igen i næste uge måske. Altså sådan en behandling, ligesom hvis du går til akupunktur, eller, ja, lige præcis. Men prisen er den samme, som vi snakker om, der var $75 for behandling. Det vil jeg jo sige, ja. Nå, jeg må bare spørgsmål, at man ikke kan udkomme. Så?